Bud nummer 7. Du må ikke bære falsk vidne mod din næste. Hvorfor må man egentlig ikke det? Sådan en lille løgn kan sgu da ikke skade. Hvad så med? Har du en blyant? Nej, det har jeg desværre ikke. Sorry. Nå, så fuck det dig. Erik, til stille og hør efter. Det begyndte på en helt almindelig skoledag, men jeg vidste ikke på dette tidspunkt, at mine løgne ville have nogen konsekvenser. Men snart kom det hele brasende ned. Altså, jeg mener bare, en lille hvid løgn, det kan sgu da ikke skade nogen, vel? Jeg er ikke helt sikker på, at jeg forstår, hvad du mener. Du ved godt, hvad jeg mener. Hvis nu en pige spørger dig, om hun er smuk nok eller sådan noget, ikke? Så tror jeg nu heller ikke, at du er helt ærlig heller. Jeg har altid fået at vide, at man kommer længst med ærlighed. Fuck da det. Altså, jeg kan godt bevise over for dig, at det ikke betyder en skid at lyve. Hvad har du tænkt dig? Jeg vil ringe til Amanda, så vil jeg bevise over for dig, hvor nemt det er at lyve. Er du sikker på, at det er en god idé? Hun ved jo godt i forvejen, hvor vild du er med hende. Hold nu kæft, ikke? Og bare lyt. Hallo? Hej Amanda. Jeg ringer for at sige, at jeg kan sgu ikke komme i morgen. Det er jeg da ked af. Det har jeg altså glædet mig til. Vi får besøg af mine bedsteforældre, så jeg bliver nødt til at være der, altså. Jeg er meget ked af. Det er okay, vi ses i morgen. Ja, hej. Se, hvor nemt det er at lyve. Der sker jo ikke noget ved det. Altså, det ender ikke godt, det der. Slap nu af, altså. Du kan selv se i morgen. Ja, okay. Hej. Hej. Hvad fanden var det? Jeg aner det ikke. Skal vi hjem til dig? Kan du gøre det? Okay. Jeg ved ikke, hvad der sker med Amanda lige her ved tiden. Hvad mener du? Hun kunne slet ikke genkende mig. Er det hende fra parallelklassen? Hvor fanden kan du hende fra? Det er ligesom hende, jeg har været vild med i her lang tid, altså. Det er hende, jeg ringede til i går. Kan du slet ikke huske det? Nej, hun er jo i den smarte gruppe. Hun vil da ikke have noget med os at gøre. Hun vil da aldrig ses med os. Du må hellere se at komme ind. Ja, der er lige noget, jeg skal ordne først. Nej, vi ses derinde, ikke? Jo, whatever. Hvordan kan hun ikke kende mig? Når du er fri, kan du så ikke lige køre forbi Netto? Jeg sidder altså og kører bil. Jamen, har du ikke time? Jamen, hr. Kristoffersen, han er død. Jamen, hvornår er det sket? Jeg kan altså ikke snakke lige nu, altså. Hej. Jeg var så forvirret. Amanda kunne ikke huske mig, og Oscar mener aldrig, jeg har haft kontakt med hende. Hvad foregik der? Jeg var nødt til at snakke med Amanda. Alene. Ja? Jeg skal snakke med Amanda. Vent lige. Er det ikke dig fra skolen? På gangen? Hvad vil du med Amanda? Jeg vil altså gerne snakke med Amanda. Alene. Ved du hvad? Nu skal jeg fortælle dig, hvad du skal. Du skal skride herfra, så skal du aldrig nogensinde kontakte Amanda igen. Hun gider ikke tabe og fat dig dog. Lad mig nu lige snakke med hende. Ja, bliv væk! Hvem fanden er du? Undskyld, jeg troede, boede her. Hey. Hey Oscar. Jeg står lige nu uden et sted at være. Kan jeg komme over til dig? Det er en meget lang historie. Ja, selvfølgelig. Du kan bare komme. Jeg er også lige trådt ind ad døren.
Hvad sker der med dig? Du skrider fra skolen, og nu siger du lige pludselig, at du ikke kan være derhjemme. Jeg kan ikke være derhjemme, for jeg ved ikke engang, hvad hjemme er mere. Hvad mener du? Da jeg kørte fra skolen, kørte jeg direkte hen til Amanda, for jeg måtte bare finde ud af, hvorfor hun ikke kunne genkende mig mere. Jeg troede, vi havde snakket om det her. Hun kunne ikke genkende dig, fordi du har aldrig kendt hende. Når hendes nye kast slog mig så hårdt i ansigtet, at jeg måtte kravle derfra. Altså, jeg kunne normalt godt totalt meget slå ham, men altså, jeg havde noget med armen. Du lyver bare som røven går. Men i hvert fald lige efter det, ikke? Så kørte jeg hjem til mig selv, og nøglen virkede ikke. Så jeg fandt bare et åbent vindue og kravlede ind i det, ikke? Og så når jeg går ind i køkkenet, altså, så finder jeg bare lige pludselig nogle fremmede mennesker i mit hus, som der siger, råber af mig faktisk, at jeg skal gå ud. Så jeg bliver nødt til at flygte ud. Det er noget af en dag, du har haft der. Ja, det siger du ikke. Og det værste er, at jeg kan ikke engang få fat i min mor. Hun tager ikke telefonen og ringer. Hvad så med din far? Han døde for et par dage siden. Er din far død? Det har du da aldrig sagt. Det må da være forfærdeligt. Altså, nej. Han er heller ikke... Fuck, jeg må bare ud herfra, altså. Det var på dette tidspunkt, det gik op for mig. Jeg var blevet afhængig af at lyve. Jeg havde lige løjet min bedste ven op i ansigtet, og jeg vidste ikke engang hvorfor. Og så lyve om min egen fars død. Noget var fuldstændig galt. Hvad så? Hvorfor flager de bare alt? Har du ikke hørt det? Hr. Christoffersen, han er død. Det tror du vidste. Er han død? Jamen, hvad er der sket? Det var faktisk midt i en time. Han dejsede bare om midt på gulvet. Det er sådan en blodprop i hjertet. Men vent, det kan da simpelthen ikke lade sig gøre. Ja, altså lægerne sagde, det var meget almindeligt i hans alder. Det er ikke det, jeg mener. Altså, da jeg kørte hjem fra skole, der blev jeg ringet op af min mor. De sidder altså og kører bil. Jamen, har du ikke time? Jamen, hr. Christoffersen, han er død. Ja, ikke? Det er et tilfælde. Det er ikke noget med hinanden at gøre. Det er min skyld, det hele. Det er ikke seriøst. Hvad end vi to har sagt om hr. Christoffersen gennem årene, så er det ikke noget med det her at gøre. Det er min skyld, det hele, jo. Hvis jeg bare havde vidst det inden. Det var virkelig på det tidspunkt, at det gik op for mig, at løgnene havde ødelagt alt. De havde ødelagt mit liv og fucket alt op. Jeg vidste, at jeg måtte gøre det godt igen. Hvad fanden er det nu dig igen? Sagde ikke, du skulle forsvinde og aldrig mere komme tilbage? Hvad fanden sker der? Hey mand, jeg bliver nødt til at snakke med dig. Jeg ved godt, du ikke kender mig, men altså... Jeg er nødt til at sige det her til dig. Jeg løj. Jeg løj, fordi jeg følte mig speciel, altså. Jeg løj, fordi jeg kunne. Jeg vil have min familie tilbage. Jeg løj, fordi jeg fik det bedre med mig selv. Men nu har jeg såret alle de mennesker, jeg holder af. Men jeg vil bare gerne have min familie tilbage og min lærer. Please, giv mig en chance til. Oscar, hvad laver du her? Ja, du vil lyve. Så lyv. Lyv alt, hvad du kan. Oscar, hvad har du gang i? Du er simpelthen for dum, du er. Det var mig, din idiot. Jeg hyrede skuespillere til at tage hjem til dig. Jeg skiftede låsene på dit hus. Og jeg betalte Amanda for aldrig nogensinde at kunne genkende dig. Men hvad så med hr. Christoffersen? Han er sgu da ikke død. Det var bare noget, jeg sagde til dig. Skolen flagede halvt rundt om besættelsesdagen. Men hvad så nu? Nu har du lært din lektie. Du elskede at lyve. Jeg er færdig med dig. Ses så.